Balle. Der er noget, jeg vil vise dig. Men først skal du lukke dine øjne. Det er en overraskelse. Må jeg åbne dem? Nej, ikke endnu. Vent her. Må jeg nu åbne dem? Ja, du må. Nu. Det er helt utroligt. Jeg har aldrig set så mange bøger i hele mit liv. Du synes om det. Det er vidunderligt. Så er det dit. Tusind tak. Har man tæt med? Jeg vidste, det gik. Hvad gik? Det er meget opmuntrende. Hvor er det spændende? Jeg kunne ikke se noget. Afsted med dig, Chip. Der er nok at se til i køkkenet. Men hvad er det, de snakker om? Sig det nu.